lige igennem Nørholm. Jeg kunne man ikke bruge et buket, så jeg lige. Men det havde hun jo derude. Det havde hun brugt. Køn her ud, synes jeg. Og den. Og han kigger over på den anden side af fjorden. Sådan ser det derude. Ja. Der er sommerhus nok derude i Klitgård. Hun er mig lidt. Det er lav. Ja, det hedder sådan en kagel der. Hva? Sådan en kagel der. En dame eller en spytomegar eller en... Jeg kan ikke lige huske, hvad de hedder sådan nogen. Alpaka måske? Hvad forstand har jeg på det? Men de er der. De ligger fast. Nu lige kan der køre nogen der ind. Det kan jeg helt godt forstå. Det bliver også helst være fri for, hvis jeg boede derind. Jeg ved ikke, hvad det der skilt det betyder. Jeg kan nok sige, den det er nok kun autocamper, der ikke må holde her. Og det... ja... Det kan man jo så ikke sige. Den der skilt, den er sgu lidt hjemme. Den er sgu lige hjemme fusket. Velkommen til Nive og den fedeste festival, står der. Jo, jo. Jeg kører en gator. Ja, en gator, den er fin. Hav, en hotel. Jo, når de regerer alle steder. Bagestage og ting og sådan. Jamen, jeg ved jo, at jeg ikke har nogen forstand på det der musik med jer. Ja, det er jo ikke Rudkøbing og sådan noget, vel, men alligevel. Der er et eller andet over Nibe. Og nu lige er lidt af stille land derinde på kronen. Bæren, den er så lukket. Vi tager lige hovedgaden. Tyvedalsstien. Ej, hver en dag lærer tyven, de holdt til i sin tid. Det kan jo ikke være andet. Og nogen... Hvad er nu det for nogen? Nu er de jo lukket vejen af, de gale. Helt forbi byfogedens gård og videre ud i verden. Det er grusvej. Jeg har jo lige tanket selv herude på marken herude. Højt det dyr. Det koster snart 15 kroner literen. Hey. Koster det koster. Har jeg ikke råd til at fylde den op, så må jeg jo blive.
Mange fine gamle huse, ikke? Der er for mange af dem, der er tomme hen. Det er lidt trist. Ja. Sådan er det jo. Der er nok nogen, der hellere vil bruge et moderne hus. Det er tøft. Jeg kan ikke lide kartofler, det må jeg nok indrømme. Det må jeg jo så sige, det er jo ikke, det er jo ikke til at finde rundt i min mere. Jeg har lige kørt Nibavn. Isbutik. Lad du. Jeg kan her og se på. Autocamperfaciliteterne. Der skulle være bygget en ny græsplæne. Der kan bære soja. Det er jo en fordel, den kan bære. Og der går nok mange biler, må jeg sige. Og derhen er der åben. Og de er der, de køber isen. Men de laver frisk vafler, det kan jeg i hvert fald lugte. Det lugter i den grej af vafler. Derom skal autocamperne holde, kan jeg se. Men det er jo også det, de skulle før. Hvor er de nye græs så hen? Det er ikke ligefrem, fordi der er mange, der har benyttet sig af tilbuddet, man kan sige. Men hvis man har lyst til at holde forbenen ude i vand, så er det jo fint. Hvad det koster, kan jeg så ikke fortælle. Og der skal man nok scanne hele landet. Det er nok dyrt. Jeg kender jo en, der har købt sådan en kinesisk elbil der. Det er godt nok en ordentlig færge, må jeg sige. Jeg ligner, men her er så tømmepladsen, det autokammer. Men jeg må jo nok erkende, at jeg kan godt lide det simple liv. Ja. Med glas og svære. Jeg kunne jo simpelthen sove på den bænk der i nat. Det koster måske også noget. Hvad ved man? Nibe Bryghus som bagbord, så er der. Fint små hus, de har her. Der var lige nogle muskelfolk. Der kommer en mere. Så må jeg have fundet ud af, hvad jeg så vil. Sådan er der bestemmelser hele tiden. Det går så lige i Jollehavnen.
Ja, den er også ganske fin. Han er lydelig. Jeg kan ikke se, at den er blevet lydelig. Her kan man parkere. Der står ikke engang, det er forbudt med en autocamper. Der går min lille hund herovre. Det må der ikke. Nej. Det må der ikke. Den er lige der. Det må der ikke. I hvert fald en eller anden familie med dem til motorringen. Det er da vist et badested der. Hvis man har lyst til at bade. Så er der stiget lige ned i vandet. Nej, det er Mulrik. Han må det, når man tager Mulrikken. Hej, Mulrik. Lige hold her. Jeg har ikke en plan over, hvad jeg tænkte mig. Jeg vil også lige kigge lidt på den der. Det er simpelthen Nibe Surf Spot. Sebersund. Det er jo det sædvanlige, lige store, moderne land. Jeg synes bare, hyggen den går af det, når det bliver sådan stort gennemførsvej, hvor man bare kommer flyvende. Det skal gå stærkt, det hele. Det er vigtigt. Støj. Det blæser i hvert fald helt fuldstændig vildt. Så kan vi ind og se, hvor Sebo Sund. Er der ikke sådan, de har fjernet Sebo Sund? Det har de. Husen er blevet lavet om til kulturbrugsen. Hvad er det så hvad det så er for noget kultur, de holder med i dag? Det ved jeg også ikke. Gammel. Gammel gro. Der er lige blevet bygget sådan en stribe hus der i vandkanten. Men det er jo her. Jeg gik vejen lige over før. Det går man bare. Ja.
kongeligt privilegeret. Med værelser og alting derude ved vand. Med vandudsigt. Men kunne vi lige tage her, hvor jeg er inde og kigge på vikingebyen. Den er den gamle skole, hvor jeg står der. Hvor de siden har gemt skolen, den jeg ved ikke. Kommer der ind? Nu er det jo her, men det er den gamle vej hernede igennem. Velkommen til vikingetidens handelsboplads og ting og sager. Jeg kan lige stoppe færgen her. Lige kan se. Ikke? Handelspladsen har simpelthen fundet mange metalfund. Kirkegård. Tænk mig, sagde jeg. Der er det jo så. Jeg kan da være, at lige skal prøve at se, om man kan komme der ind et eller andet sted. Ikke, fordi hvis man går helt derhen, så kommer man jo for tæt på ham der. Der er simpelthen lørdag den 2. september til den 3. på Sanne Ejstrupvej. Det er marked. Det er det bare. Det er sådan set rigtig fint, når man får det stille. Altså når man kører, så er jeg bare ved at tage vesten af. Men nej, ikke når man kører, så varm er det ikke. Der roer jo alverdens. Ja, man kan jo sådan nogle stenplanter der. Haha, de er da fint. Og nu er den hjemme. Det er ikke ud til, at der er nogen derinde lige nu. Sådan der. En farlig Frederik, det her. Ja, det er jo ikke sådan en stor farlig vikingelandsby, ligesom. Hvad hedder det over i Frederikssund? Der kom en strevpæl på der, det er jo nok vel. Det var godt nok, de var lidt moderne, de vikinger, det var de altså bare. Fordi de havde faktisk hængelås. Det havde jeg regnet med. Det havde jeg nok ikke lige regnet med, nej. Der er langbord her, så hvis der skulle være nogen, der stak til vildsvin der, så kan man jo lige sætte der og gå foran en og få mjød til en og fælles huset derovre. Så kan de sidde der og være fælles. Der. Nogen, der har skudt et bitte kronedyr, der hænger deroppe. Det er jo sådan set en vældig grillplads, de har opfundet her med hejseværk på og alting. Der ligger lidt knogler fra den sidste, de spiste. Og der kan man umiddelbart lige partere dyret, når man har piller af. Fornemt sager det om bagved. Det havde de. Altså det havde vikinger, når de her stålbord. Der er så mange moderne lås på. Ja, ja. Så nu lavede min far sig ned i kælderen.
Hmm. Ja, han i sin tid var i tømmerlærer. Tja. Hvad der står, skal I ikke spørge mig. Hvordan man udtaler det? For pokker der ikke også alle de flyvemaskiner, der var der. Der gider det herovre. Og der, jeg ved det, at det, når man skal have stik det her dyr. Ej, er det. Det kunne være ret godt, hvis der lige var det. Men det er der så ikke. Det er der ikke. Kun doser uden pant og kun doser med pant. Nå. Men det er jo. Det er jo egentlig sjovt nok lige at se det. Jamen, hvad skal vi så finde på? Jamen, der er lidt mere udsigt over fjorden her. Det går jo lige så stille mod Løvstør. Og sådan noget. Det er jo en bitte vej. Så. Jamen, så kommer vi jo til Stavn. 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 Jamen, ja. Hold det lidt. Hold lige en lille misser. Hej misser. Flyver rundt med alverdens mærkelige ting i luften. Ikke mange ting, de har. Nu kører vi lige ned i fjorden, står der her. Har det ikke lige kommet ind i flyven her? Det har det da ikke. Nej, med stråtag. Åh, jeg har haft bundegården op med stråtag fra 1800. Og et eller andet, og en kål. Uha. Det er store vej. Åh, meget dyrt, hvis man skal have nogen til det. Så hører vi da lige ned til de små hus hernede. Stavn Harbor. Han holder fint til side. Hej, hej. Hunden den holder lige til side. Jeg ved ikke, om det var en Nordfuglhund eller sådan et eller andet. Mange små hus hernede. Men der er et toilethus der, kan jeg se. Stavn både et hav. Det kan man jo ikke klage over det her. Jo, sådan set er det udmærket, ikke? Der må den da holde autokamper. Må vi ellers lige holde og kigge lidt nærmere på. Hva? Det er godt noget, man lige skal. Fine sted. Kære kampergæst, vi er simpelthen velkommen. Nyd dit ophold. Og det er privat, uden nogen form for offentlig tilhud. Men med store udgifter. Vi vil have gebyr på 75 kroner for dem, der benytter faciliteterne. Og der kan man mobilpage. Eller man kan lægge dem i en kuvert og putte dem i postkassen. Det synes jeg bare, der er i orden.
Hvor jeg tænker sig her. Naturreservat. Synes jeg sådan, det er det udmærket sted. Og så kan jeg bare godt lide sådan nogle her. Jeg synes simpelthen bare, det er ren nostalgi. Ja. Jeg ser da ikke ud til, at det bliver brugt ret meget. Men hyggeligt er det der. Lad være med at kaste sten i vandet. Helt ikke klaus. Jamen det så. Jeg har jo egentlig tænkt mig at have nogle bønder herovre, ikke også? Så den koser vi dem på kroppen med ned, ikke? Jeg skal lige lægge læg her. Hvad fanden er jeg jo lige? Ellers så står mod der helt væk. Der har vi lige lidt læg her med rygskjoldet og sådan, ikke? Så tror jeg da, det vil gå i held. Det tror jeg da. Så er vi en halv kan, det må være rigeligt af mig. Så skal vi lige have den her slå i gang. Peger vi lige på den der. Hvad kører det? Hvor fanden er det varm? Den er helt vildt varm. Det er ikke kun det godt. Jeg vil lige finde en låg at lægge på. Det vil nok være bedst. Og mit projekt her. Ja. I Vesterskolen der nu. Ikke også? Det bliver helt klart nok. Stavn. Både sted. Jeg skal afkomme på ned i Holmen af. Det ligger helt fast. Jeg har været mine tællinger. Så jeg kan finde mine gamle tællinger. Jeg kan nok måske finde mine gamle tællinger. Sådan det. For hende her er jo indianer selv. Lav. Finske lav. Det er spændende, hvor længe det her skal gå, inden det er klar. Det går nok aldrig, men der er knald på, kan jeg høre. Kaffebønderne derovre, ikke? Whoop. Så. Det bliver godt. Tæk en udsæng. Frisk kaffe. Kogekaffe. Ikke lige. Troede måske, at han havde en hund i traileren. Men ja. Jamen, de jorder jo rundt i Skidsbær, det går ind i ret stærkt. Hej, Frederik. Hej. Hej, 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 hej. Hvor går det hen af? Hvad? Han jorder du hjemme høj fart. Suser jeg bedre. Er det ikke utilfreds med, når du tipper dem? Det gør han varmen. Ja.
Nå, speeder ham der afsted. Han snart løsdør. Var der ikke noget med, man kan se på skjoldet bagpå, om det er en halv eller en hund? Jo, det kan du se på halen. Nå, halen man kan se på. Nå. Hvordan den her, de form? Ordentlig knold, den har, den der. Hvad vej den er? Nå. Ham der, han er 3,5 år, cirka. Okay. Hvor store bliver så nogen der? Hvad? Hvor store bliver de? Så bærer du sgu ikke rundt på dem længere under armen. Det gør jeg ikke, så skal jeg op og have hjælp. Nej. Man tror, at man er kommet ned på Galapagosøerne her.